Jeg har mistet begge mine forældre til kræft, hvilket gav mig følelsen af at være helt alene. Jeg var 17 år, da det var min far, han døde af kræft. Det var surrealistisk at stå og holde min far i hånden, som døde foran mig. Jeg brød fuldstændig sammen. Knap 2 år efter, at min far han døde, der fik min mor konstateret kræft. Og vi fik med det samme at vide, at det var uhelbredeligt. Det eneste, jeg kunne tænke på, det var, at nu skulle min mor også dø. Det var svært for mig at se meningen med at tage min studentereksamen, fordi jeg følte alligevel bare, at alle omkring mig døde. Hun forsikrede mig om, at det var altså ikke lige nu og her, at hun skulle dø. Hun skulle i hvert fald nok se mig blive student. At jeg skulle blive student, det blev min mors og mit fælles mål. Hun kæmpede for at overleve, og jeg kæmpede egentlig for at komme igennem. Da jeg kommer ud fra studenterlokalet, der sidder min mor og tager imod mig med de største åbne armene. Jeg havde ikke turde håbe på, at vi ville nå hertil, og hun rent faktisk skulle give mig den her hue på. Og det var en dag, hvor at sygdom og død, det hele det bare blev skubbet til siden for at fejre, at jeg var blevet student. Det var det største øjeblik i mit liv, men det blev jo også det sidste minde, vi egentlig havde sammen, fordi hun døde 3 uger efter. Altså, da min mor hun dør, der er det som om, at mit hjerte det bare bliver flået af brystkassen på mig. Det er en masse hilsner fra min mor, fra da jeg gik på efterskole. Jeg tror, at den her den rammer lidt, fordi det er jo det her med, at hun jo er død, og hun ikke er her mere, og der så ligger et lille kort, hvor der står en lille hilsen fra din mutti, så du ikke helt glemmer mig. Det betyder meget. Efter at mine forældre døde, der har jeg også mistet min stedfar og en kusine til kræft. Og det gør jo, at jeg nogle gange kan tænke, hvem er den næste? Frygten for, at jeg selv en dag skulle gå hen og få kræft, den sidder der. Det gjorde den meget, efter jeg blev forældreløs. Men jeg vil ikke lade frygten være styrende for, at jeg kan være glad og leve mit liv.